Pythagoras læresætning. Læresætningen kan kun bruges på retvinklede trekanter. Den siger, at a i anden plus b i anden er lig med c i anden. Til at betegne vinklerne i trekanten bruges altid store bogstaver. I dette tilfælde vinkel A, B og C. Vinkel C er altid den rette vinkel. Siderne i den retvinklede trekant benævnes med små bogstaver, således at vinkel A's modstående side hedder lille a, vinkel B's modstående side hedder lille b, og vinkel C's modstående side hedder lille c. Disse sider kaldes også henholdsvis de to korte for kateter og den lange for hypotenusen. Læresætningen fortæller os, at summen af kateterne i anden er lig med hypotenusen i anden. Det betyder, at a i anden plus b i anden er lig med c i anden. Vi forestiller os nu, at vi har en retvinklet trekant, hvor vi kender de to af siderne. Vi er således i stand til at udregne den tredje ubekendte side. I dette tilfælde kender vi de to kateter, kateten A, som er 4 cm, og kateten B, som er 3 cm. De indsættes i formlen a i anden plus b i anden er lig med c i anden. Vi fastsætter nu, at a og b er henholdsvis 4 og 3 cm lange. Derefter indsætter vi det i formen, så vi får, at 4 i anden plus 3 i anden er lig med c. Resultatet af dette er, at 16 plus 9 er lig med c i anden. Herefter får vi, at 25 er lig med c i anden. Vi ved, at kvadrattal fremkommer ved, at man ganger et tal med sig selv, så det opstår som et tal i anden. C i anden er derfor et kvadrattal. Vi ved også, at når kvadrattallet er c i anden, så er kvadratroden c. Altså, for at nå frem til resultatet, er vi nødt til at finde kvadratroden af c i anden og 25. Når man tager kvadratroden på den ene side af lighedstegn, er man også nødt til at tage kvadratroden på den anden side af lighedstegn. Ellers er lighedstegn ikke sandt længere. Når man har taget kvadratroden på begge sider af lighedstegnen, får man, at c er lig med 5. Altså har vi fundet ud af, at hypotenusen i den retvinklede trekant er 5. Således har vi nu alle tre sider, de to kateter og hypotenusen. De to kateter er henholdsvis 3 og 4, som vi lagde ud med fra start, og hypotenusen er 5. Derved er vi nået til vejs ende, og således i stand til at bruge Pythagoras læresætning.